er genkendt. Ja, og jeg sparker med fødderne, og det skal I lige vide, det er en rigtig god spark, det her. Det var Bubbelbjørn, det var Bubbelbjørn. Den er jo rigtig så stor. Det må være med til det der. Den der er stor. Altså, kylling. Man skider Ej, ikke det var en bolde med bamse. noget. Altså, Det er altså bare bamse. nu er jeg sejt bamse. Nej. Jeg skyder også med fødderne, det er derfor. Britney Spears, hvad? Det må være Justin Bieber. Det er Justin Bieber. Altså, Elling, har du glemt, at man ikke skyde med røde? Det er kylling. Jeg skyder ikke til nogen bold. Det må den er. Det er faktisk lidt den. Det ligner faktisk en lille. Den der banke. Den der banke, den der. Det var jeg kan faktisk det igen. Det er den der. Det er jo Eminem, man. Og der ramte jeg den samme igen. Ja, og det der, det må være mig selv. Det var Michael Jackson, det der. Det må være Puk Elgård, det der. Det er Puk Elgård. Det er så meget Puk Elgård, det der.